Johan, vi skal lige have noget skidt. Værsgo, der er gang. Referat, det var nærmest. Sidste gang hørte vi, at bogen var skrevet på dansk af en eller anden. Ja. Og Klaus. Det er rigtig, jeg sidste gang ville Sibbe gerne få romflaske op i røven på mig. Sidste gang hørte vi den her historie, at den var kommet på dansk af en eller anden. Jan Brogsten! Ja. Jan Brogsten. Og det var den og det der var sket, det var, at det var et andet sted. Min fod er med på kamera. Kom nu. Og det der også lige var, at der var sad en kvinde over nøgen og fået skåret to fødder af, og der nej, sad det var to tær for helvede! Du har ikke hørt ordentligt efter! To tær! Så tager vi det igen! Så tager vi igen! Ja, vi tager det igen! Kun to fødder! Nå, kun to jo! Hvor er de to mange? Hvordan er det faktisk at have skåret den på dansk punkt? Ej! Din Vitex! Okay! Jeg havde det sådan lige forfra. Ja, goddag. Okay, jeg vil godt lide min lille vejlede. Hold kæft, Magnus, det er en hippie. Jeg elsker kvinder. Louise, sæt dig. Du er jo aggressiv. Lad du være med, at jeg skal bruge. Ja. Ej, jeg kan faktisk bedst lide mænd. Hvad? Hvad er det? Nå, ja. Spaser. Skal du nogle nyheder på det her? Johan er den dårligste. Ja, den er siger fedt. Det er Johan, det her. Undskyld. Det er mig, der er stjernen. Den sidste gang fik jeg vide... Magnus, det er en idiot! Oplæsning er lidt hold nu. Ja, ikke en anden, der kan stoppe, ja. Den sidste gang fjernede den fod. Det er ikke på kameraet. Sidste gang fik jeg vide, at historien, de lige var skrevet på dansk, af Preben Borgs Nielsen. Ja, Anton Smedegaard. Ja, også det. Og det, der skete, det der er sket indtil videre, det er, at der sidder... Der er der gået lige minutter. Der sidder en kvinde i et rum, og hun har fået skåret to tæer af. Og hun sidder nøgen, og hun har pisset i bukserne, og der sidder en mand og kigger på. Hun er ikke, hun kan sgu da ikke tisse i bukserne, når hun er nøgen i en sol. Se, det er ikke humor. Det er måske bare, der har skrevet på, hva? Ja, men så er det en nøgen. Ja, det, måske, det var et billigt joke. Den er måske købt på fisketorvet. Ja, nej, så er det dyrt at bo. Og nu springer vi til... Og det fede er, Magnus fyrer joken af. Og nu springer vi til fjerde scene, hvor CBR vil læse op, hvad der videre sker. Men først har vi lige et... Nej, det har vi hørt sidste gang. Nej. Hvem har skrevet den? Hold nu op. Først så, CB. Ja. Et dementi. Dementi på sidst. At... Hun har ikke tisse i bukserne. Ej, men det er rigtigt. Du har godt observeret mig. Ja, så skal jeg. Kan man tisse i bukserne? Og nu er din kæft, Blavn, til opvæsten. Ja, jeg dræber selv. Okay. Okay. H-O-L-O-C-A-U-S-T udtales holocausten. Jeps. Ej, så skal jeg. Det er aldrig sket. Det er sådan, det foregår så opvæsen, der andre siger ordene. Ja. H-O-L. Navnet angiver den periode i Nazi-Tyskland, hvor man forfulgte og udryddede jøder over hele Europa. Det vil sige holocaust. Sig hejl! Ja, jeg plejer bare at kalde det. Sig hejl! Jo, der er sig hejl! D-E-L-I-T-E. Udtale D-I-L-I-T. Hvem har egentlig oversat den til dansk? Dili. Ja, hvad er oversætteren, CB? Del. Engelsk ord, som betyder at slette eller til engelegøre. Til engelegøre? Ej, jeg kan godt tage det engel. Når du kommer i himlen, så er det det. Ja, det er ham, der deler det i jorden, det er så til. Ej, betyder jeg? Nå. Har det ikke også skrevet det sted? Nej, det er bare det hele. Nej, shit. Wow, jeg tror ikke engang, vi er nået til anden side, fordi... Ja, men så kan vi gang. Så er der langt til hjemme. Du sagde, okay. Og, jamen, det var sgu da... Fanden med Jan Brogsten. Nej, man bladrede igen. Hvad hedder han? Jan Brogsten. Preben Brogsten. Det var faktisk kun dertil på første side. Ej, men det var sgu meget længere. Kom videre, Sidney. Videre. Og der står... Der er gået for lang tid. Monokom. Vissen af pege og langefingeren var klippet af. Blødningen var stanset med en sprøjte med en koagulerende middel.
Jeg elsker, når du er så god til at være flydende i ordsprog. Det er dejligt. Du er den flydende oplæser, simpelthen. God akkulært, og den står på sådan her. Du kunne være speaker på det her stadion. Ja. Og nu er de ved at læse op, men Champions League-finalen, den spilles faktisk lige nu, og jeg følger med. Og Liverpool er kommet foran 13-0 mod Næstved, og det går her dårligt. Jeg føler situationen. Slap af, Claus! Med jævne mellemrum, skælven gennem hende. Der var også sprøjtet blod over hendes svitter fra de mange slag, som hun havde fået. Hun var sgu da nøgen. Og hun har ikke bindet bukser. Altså, hun har tisset noget af lovet. Fuck, hvor er det dårligt bukser. Første side, der... Den har ikke taget højde for noget som helst. Jeg tror mere og mere, der var noget, jeg fandt på sidste gang. Sig noget mere, Doc. Han har bare siddet med den mest beskidte fantasi. Det næste, han siger, det var, det var en kæmpe overkæde. Åh, hvor nøgler. Alle dine lader været klippet armene af og tæerne og en lille smule af... Ej, der står hun. Hendes tissemand, den der. Der står hun var nøgen fra livet og ned. Nå, hvor mærkeligt er det en nøgen derfor? Fordi der er det ikke derfor? Der kan jo godt tisse i bussen. Det er dresscode. Nej, så kan du ikke tisse i bussen. Nej. Jo, okay. 4 minutter tilbage. Slagene er jo ikke hendes stikker. Vi har 4 minutter til det næste punkt. Ja, det er fint. Du er så. Hvad fanden laver hun også der? Efter flere timer smidt, kunne hun ikke længere holde på vandet. Ej, der havde vi næst til. Ja, hun har tisse i bussen. Det er det, jeg ser. Og det lokale stak kraftigt af urin. Ja. Nej, det var et tegge med mig. Det er en sygelig lækker på, du har fået dig. Hold nu op, vi... Ja, vi har stået foran bemærket også lugten. Det var det, vi sagde. Og det vil sige, at jeg okay. Ny kameramand. Han vidste af fejl, at når offerne begynder at lave vand, er lige før de fortæller, hvad de ved. Okay. Det vil jeg ikke gøre. Vis os dine patter, CV. Det var sjovt sidste gang, jo. Og gerne lidt mere. Aaron Slagprak var en 48-årig gammel libanesisk statsborger. Hans egentlige nationalitet var gal. Vanskelig at stadfeste. Han kom fra Ghana, men det var svært. Anders, hvad har du at sige til situationen? Nej, hvad er det? 52. Han var 2 meter og 5 meter op. 52. Hvor langt er han op? Gentag det nu. 2 meter og 5 meter. Fuck hende. 2 meter omgang. Jeg er fandme glad for, at jeg har ikke hørt, at jeg ikke tænkte. Nej, nu vil jeg så til hold, så gør han 5 meter høj. Men ellers så var han kun 2 meter. Ja. Ja, der står sådan 2. Nemme regner sådan 2 og 5 meter. Ja. Og han var usædvanlig fed. Ja, det er 5 meter høj og usædvanlig fed. Hovedet sad som bowlingkugle øverst på den kolossale krop. Han var helt skaldet. Med sin højde, sin enorme korpus, sin lysegrå øjne og den mørke, læderagtige hud. Ej, hvor lyder han lyder fandme lækker. Wow. Sengen krop. Nu gør man sexet på dig. Hold nej, det var mig. Nu lader jeg lige lidt foran. Eller Magnus. Det har du aldrig gjort før, jo. Kan du ikke bare tage sidste ud? Johan, du er... Jeg må sige en ting til dig, du er helt vildt lækker. Selv tak. Jeg elsker. Kvinden med vævet hoved og skadede sig. Og Aaron greb forsigtigt under hænder og løftede hendes... Ja, men det er jo ikke sjovt længere. Hvem er Aaron? Kan vi ikke springe så, til det spændende? Det var ligesom ikke en komedie, vel? Jeg valgte dem nu. Hvornår kommer den her ind i billedet, måske? Ja, din so. Prøv at se, CP er netop blevet udskiftet med en Mickey Mouse piskeris. Magnus, kan du måske sige, hvad det er? Det er en Mickey Mouse piskeris, prøv at se. Nej, det tror jeg ikke, det er. Og se, CB er blevet kæreste med den. Jo, han var meget bedre til det eneste, jo. Han sagde jo, at det var... Okay.